vil du være, når du bliver stor? Spurgte min far og mor. Og selvom de er bekymret for mig, så er jeg allerede totalt på vej. Jeg ender som stjerne. Jeg gør mig klar og sætter min frit, for jeg skal med paparazziennes blitz. Især var røgen fra mit dollargrin, for sejren er min. Og jeg ender som stjerne. Na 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 na. Total Drama Action.